Der er sket noget mærkeligt. Hvilket? Jeg har siddet og fået lyst til en bid ost. Jamen, det er der ikke noget mærkeligt i. Og så skabt noget at bide i. Ja, men vi skal nu nok først finde ud af, hvilken slags. Ja. Måske bogen her har nogle gode forslag. Ja, det kunne være, at der var en, der havde lagt en ost ind som bogmærke. Ja. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at sætte et par bisser eller tre i den pyramide der. Hør, hvordan finder de egentlig ud af, hvad der er hvad, før de pakker mindene? Må jeg lige vise dem et billede af laboratoriet? Jeg tror, det bliver nødvendigt at kigge derinde et øjeblik. Åh ja, hvis det ikke kan være anderledes. På laboratoriet foretages der forskning, analysering og kontrol med alle processerne. Er det nu også nødvendigt? Det er det i høj grad. Der skal ikke mange uønskede stoffer til, før det hele er ødelagt. Der skal også måles fedtprocenter, mælken skal undersøges for en hel række kvalitetsegenskaber, og endelig skal den HC-kultur, jeg nævnte før, dyrkes. Hvorfor bliver det rødt i det glas? Ja, det er fikst, ikke? Jo, hvis det ikke blev rødt, så var der noget galt. Nå ja, det er jo meget lige til. Hvad gør hun nu? Tilsætter HC-kultur. Nu skal vi lige se, hvad det bliver til. Virkelig meget interessant, og nu kunne jeg godt tænke mig... Ja, se nu her, hvor mange specialoste de har at vælge imellem. Ja, jeg skal bare have en enkelt eller fem. Altså, billeder der, det er jo udmærket, men virkeligheden er jo noget andet. I virkeligheden foretrækker jeg virkelig virkeligheden, når det drejer sig om virkelig mad. Billeder er jo pæne, jamen, men... intet er lettere. Luk deres øjne et øjeblik, så skal jeg fremtrylle et mirakuløst ostebord. Skal jeg lukke øjnene? Ja. Skal jeg lukke dem op eller i? I. Så prøver jeg det. Hvornår må jeg åbne dem? Snart. Nu! Det var da fantastisk, som det lignede den herre, der var lige før. Nå, jamen det er ikke så underligt. Det er nemlig min svoger. Nå, jamen derfor behøver han da ikke at ligne dem. Nej, selvfølgelig ikke, men han har altid været lidt underlig. Man kan næsten sige, lidt til en side. Men jeg må måske have lov at vise dem, hvad vi har. Ja. Den der, den kender jeg da. Det er en hønkammenbær. Den hvide og gyldne delikatesseost. Den er selvskreven på festbordet. Jamen, jeg er ikke i feststemning i dag. Men den er også dejlig til daglig. Nu skal de bare se her. Lidt pumpernikkel, lidt grøn salat eller karse, et par druer. Det gør underværker, ikke? Jo, men... Se nu engang, hvor festligt hønbrie tager sig ud, og den smager godt. Jamen, den ligner camembert. Ja, det gør den, men dens egenskaber ligger i smagen. De skal bare bede om den blide brie. Skal jeg det? Ja, det skal de. Og nu vil jeg hellere have en lavkage. Jamen, hvorfor så ikke lave den af hønbrie? Bare bede om den runde størrelse. Eller for eksempel det her. Den gode cognac. Osten fortjener det. Nu skal de se. Hvad vil du, min lille ven? Værsgo. Kan så løbe igen? Hvad var det? Hvad? Det var lille Nette. Ja, men jeg mener osten. Nå, det var Skovvang. Børnenes bedste ven blandt oste. Den er meget mild, og så har den alligevel smag. Børnene elsker den. De gnasker den i sig som bolcher. Er den så hård? Undskyld. Se nu her for eksempel. Hvis de var ostekender, så ville de blive henrykt over at se sådan en ost som den der. Det er en høn blue. Blue? Jamen, den er jo grøn. Ja, men grøn, det er jo godt for øjnene. Og det betyder, at en høn danablue har den rigtige smag, som en danablue skal have. Prøv den på pumpernikkel eller på rugbrød. Ja. Eller for eksempel denne her. Ambassadør. Også en af høns velkendte specialoste. De kan tro, det er en ost, som mænd er glad for hver dag. Også om søndagen. Også om søndagen. Eller prøv for eksempel denne her. Læg en hel masse ting oven i hinanden. Ristet brød, smør, salatblad, skinke,
ambassadørost og en skive tomat. De kan tro, det er en herreret. Nu, jeg kan slet ikke gave så højt. Hvis de vidste, hvor pragtfuld den smagte, så ville de kunne. Og se nu her for eksempel. Det er en balletost. Det er en af de hvide oste fra Høm. Den har en cremeagtig konsistens og en meget pikant smag. Hvorfor hedder den balletost? Ja, det er fordi, når man spiser den, så mindes man uvilkårligt om ynde og lethed. Det er en ost for ostekendere. Og for balletdansere. De ville overhovedet ikke kunne tage trin, hvis de ikke havde fået en balletost først. Jeg kunne godt tænke mig at danse smag, men de får lov at skære og så ned, og ned i mausen over. Ja. Men jeg skal kalde på tjeneren, så kan han servere for dem. Tak skal I have. Det er altså fantastisk. Jeg vender mig aldrig til det. De minder mig virkelig om køkkenhjælp. Nå, synes de det? Det har jeg nu aldrig lagt mærke til. Nå ja, det må de altså se at gøre sig nu. Og nu må de undskylde mig. Og vil de også undskylde? Nu kunne jeg godt tænke mig en bid ost. Emballagen er også meget pæn, hva'? Ja, måske kunne det interessere dem at se, hvordan emballagen bliver til. Nej, jeg er mere interesseret i indhold. Nej, lad nu være med at være beskeden. Selvfølgelig vil de gerne se, hvordan emballagen bliver til. Se nu her. Nå, sådan. Æskerne bliver lavet af træstammer. Næ, vent nu lidt. Så hurtigt går det ikke. Næ, man må vente 50 år eller så, før træet er stort nok til at blive til æske. Jeg kan fortælle dem, at man bruger poppel. Træet fra poppel er smidigt og elastisk. Nå, en slags gummitræ? Ikke helt, men noget i den retning. Når stammen er savet over i passende stykker, kommer træet i finerskrælleren. Finerpladerne klippes ud, og de små stykker hæftes sammen. Det kan kun gøres som håndarbejde. Det lyder måske ikke af meget, jeg mener at lave æsker, men det er blevet en hel industri for sig selv. Tænk på, hvor forrygende mange oste, der fremstilles af høn hver eneste dag. Der er bare en enkelt ting, jeg ikke forstår. Når de virkelig fremstiller så afsindig mange oste på høn, hvorfor kan jeg ikke få bare en enkelt her nu? Jeg har ventet i minutvis. Jamen, de startede jo med at sige, at de ingen ost ville have. Ja, man har vel lov til at skifte standpunkt. Desuden, hvis de skal igennem hele den søforklaring hver gang, der kommer en gæst, så lærer folk jo aldrig at spise ost. Det har folk, der lært. Det er da kun dem, der ikke har fundet ud af det. Prøv at se dem om. Se, hvor mange forskellige mennesker fra hele verden, der spiser hønoste. Ja. Ah, mamma kok. Lovely. Nydelig. Tusind tak for deres strålende belæring. De må være lidt af en troldmand. Jeg troede kun, den slags kunne lade sig gøre på film. Jeg siger tak. Ja, selv tak. Og jeg tager en lille ostebid. Ja, bum. Værsgo. Altid til tjeneste. Jeg er vældig pæn. Ja, det er mig, der tager det. Jeg synes, det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Jeg må sige tusind tak. Farvel, farvel. Tak. Dagskat. Næh, hvor ser du dejlig ud i dag. Hvor?